tager vi en en ballade med vores tenorsax Nils Stewart Flipper. Bedste tenorsax. Nej, han er ikke gæste, han er fast. Bedste. Nå, jeg synes, du sagde gæste. Nej, det gør man super altid. Specielt plastikpersoner. Ja. Men det er i hvert fald Love Letters in the Sand. Nils. Der har vi indstuderet, noget til den bro. Bare vent. Det er sådan, at vi har en råd. Og nu vinder vi, at vi skal nå.